Det var sådan forholdsvis sådan rolig om morgenen, men da vi først kom ud på gymnasiet der kunne jeg da godt mærke nerverne. Men kunne du så, bemærker du på en eller anden måde, at der var andre, der havde lagt et større pres på dem selv, end du havde? Ja, altså der var faktisk en pige i det, jeg tror det var fysiklokale, vi sad i, som under, jeg tror det var den tredje prøve eller sådan noget, kom til at åbne en bog på et tidspunkt, hvor bøgerne skulle have været lagt væk. Og det resulterede så i, at hun blev smidt ud, hvilket bare foregik grædende, og man kunne høre hende hele vejen ned ad gangen, og sådan, det gav der sådan lidt, ja, det var sådan lidt hårdt at se, også når man nu selv kom og ikke havde de store forventninger til sig selv, så kunne man se hende, betød det bare, for hende betød det sådan, var det hele hendes verden, der ligesom brød sammen.